Fik du det? Nej. Andrea Hansen, fløjspiller. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man kan lave et skud, hvor man kan snyde målmanden til at tabe armene og så få bolden opad. I dag har jeg Mie med, som er tilspiller. Hun skal egentlig bare lægge en aflevering, der gør, at det er nemt for mig at kunne hoppe ind og få et godt spring, når jeg skal skyde på målmanden. Okay. Når jeg får bolden og tager mine tre skridt ind mod mål, så når jeg hopper op, så prøver jeg at tabe armen, hvor jeg så til sidst bruger håndledet til at få bolden opad. Fik du det? Det her skud, det er rigtig godt at øve, når du har fløjtræning. Det er et af rigtig mange, og det gælder om at have så mange forskellige skudvarianter som fløj. Så hvis du kan lære det her, så kan det være, at du kan snyde målmanden. Held og lykke!